Ej, hvor er det ikke godt spørg. Nå, jeg ved godt, hvem der er. Ham der er Kommer han til den? Ja, kommer helt til den. Han råber altid. Og med skruer, så kommer nej! Så... Nå, fodbold, følg med. Så lang tid der går, men det bliver koldt for en lige. Kan han sparke, eller hvad? Om der er skal den her.